Ja, jeg har jo så haft et lille projekt i gang. Jeg har jo købt nogle kampfisk. Og de to hanner, jeg har dem, de gik før i sådan nogle plastikbøtter her. Der kan man ikke rigtig se dem. Jo, man kan da godt se dem, men ikke sådan rigtigt. Så nu synes jeg, jeg vil gøre noget rigtig godt ved dem. Og så her, det er Peter. Og det her, det er Josefine. Det er han. Og det er sådan en kasse, jeg har lavet. Glas. De skal ikke have strømning, så det, de kan få frisk vand. Det er jo tømme af vand af. Så går det kun hertil. Så er bunden tæt. Og så kan de jo bare vand på, til jeg får vand på baljen igen. Ja, I kan jo se, de har fået sort myg. Dem kan min fisk meget godt lide. Ja. Og det er jo sådan det sidste nye projekt, jeg har haft gang i. Så. Ja, det ved jeg ikke, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Hvis det er, så kan jeg skifte dem over i et andet akvarie, hvis det er, så det. Det er egentlig nye effekt, nyere effekter. Hvad han kalder det, hvis nok. Jeg har jo de gamle modeller med de her skarpe, de er lidt brede. Men se, det har jeg taget højde for. Så jeg kan hænge den herovre bagefter. Her har jeg jo nogle flest, jeg går ind. Det er jo de her perlegurani. Hvor den er i bunden. Jeg dyrker jo alle. Prøv at dyrke planten, nu skal I se. Jeg dyrker sådan. Jeg har sådan nogle. Jeg snakker flyplanter her. I se, det er som en hånd. Det er ikke mere. Hvad de her, det kan jeg ikke fortælle jer. Det skal jeg ringe til Jens om. Jens har svaret. Tror han nok. Han er ikke sikker, men det er nogen, det er sådan nogle kloge plantefolk. Ja. Som jeg har fortalt, så ved I ikke rigtig nogen planter. Men det ser ud til, at de kan gro her i det vand der, og det helt almindelig lingsvand. Over i på 18. KH på 9. Mikrosims 700 stykker, cirka. PPM, der er det 400 ved mig. Så er de kloge med det hele konstant eller nøjagtige tal. Men jeg ved, det er en 700 mikrosim, som min den viser 400 PPM. Så deler jeg med 2, og så passer det. Nu er vi ellers gang i. Jeg har lige prøvet at sætte min. Skal lige over se her. Går med min kampfisk. Nå. Nu kan I se, de slåsser. Jeg har sat de her to hanner sammen efter et år. Synes ikke rigtigt, der var noget gang i dem, så nu vil jeg da prøve at sætte dem sammen og se, hvad der så sker. Men det ryger ingen finde af noget som helst. De får flot farve, det gør de, men der sker ikke rigtig noget. Og begge hunde er kommet med, nu har de fået noget nyt og småsevand at gå i. Der er nyt halvt og halvt. De får de her sorte mygger. Det er så kampfisk. Jeg holder selvfølgelig lidt øje med dem for det. Jeg vil godt lige vide, hvad de kan finde på. Men forløbet sker det ikke rigtig noget. Så. Nu går vi jo faktisk, som I skal sige, sort myg. Alle mine fisk, de fik sort myg i dag. Jeg fik 150 gram. Så det er meget godt. I ser, nu er det en hund. Nu er hunden der en hund. Det er to. Ja, det er lidt forvirrende, og jeg ved heller ikke bagefter, hvem det hører til hvem. Men I kan se, det sker ikke rigtig noget, altså ja, de imponerer. Men jeg har ikke set dem bide noget af det. De kan bide, de har en stor mund. Det er i hvert fald 100%. Så alle de der beta splendens, eller hvad de hedder, de andre der. Det er jo ingenting, her er det jo en mund. Her først kommer munden, og så kommer fisken.
Det er lovligt. Håber jeg kan få slået dem i gang igen, så jeg vil koncentrere mig lidt om det her avl. De her fisk. Det her... Jeg har stået lidt i baggrunden i et stykke tid her, det må jeg nu... Nu ser vi, hvad der sker. Jeg har et akvarie mere klart. Jeg sagde, der er lidt foder til dem hen, sådan hen ad vejen. Det er altid godt at holde foder i akvarien. Ja, min levenfisk, de kan godt lide det her foder. Om de har fået det før, det ved jeg ikke, men nu får de det i hvert fald. Det kan de godt lide. Her er de får, en små. Der kan man se, der er både cyklops og små daphne, og det kan de små chokoladegourmet jo spise. Ja, de står inde i bag et eller andet sted, man kan ikke se dem. Jeg må nok indrømme, jeg har lavet så godt et biotopakvarie, så jeg kan ikke se min fisk. Bortset fra de små unger, der kom af. Men det er godt nok. Ja, så har jeg så lavet en lidt malakvarie. Men jeg har jo de her usynlige maler. Jeg tror, det er en 7-8 stykker, eller hvis det slår sig engang til. Men man kan ikke se, man kan lige sådan se en hel en gang imellem, de kommer der. Nu sagde jeg så et nyt akvarie ind her i går. Til frokost. Og jeg går op og bunden revn. Det her i går, jeg havde godt nok tabt en skruetving ned i det. Og slå to stjerner i. Lad os så tænke, jeg sætter sgu lige en lap på. Men... Det skulle man nok ikke have gjort. Der kom 80 liter vand ud. Ja, ja. Jeg er så heldig, det løber væk her fra mit rum, så det er godt nok. Der sker det ikke noget ved. Det er sådan lidt her, hvad der sker her i. Ja. Ja, det er spændende at se, hvor længe de svømmer rundt her og skæver sig. Men en hund ser det, nu kommer de igen. Ups. Ja, det er tørre bøgeblad, jeg har i. Og gren, det vil de gerne se ned under. Altså om det er flere dage, hvor jeg ikke ser den. Fordi de gemmer sig ned under det der. Og nu har jeg set kampfisk slås. Det skete det jo ikke, det store ved. Det er sådan, man skal helst have flere hanner, end hundfisk af. Det er de her damer, de bestemmer, hvornår der skal pares. Og så parer hun sig med en hand, og så skal han gå i 3 uger. Efter sine. Men jeg har som sagt ikke været så heldig, at de vil passe deres unge. De er den altid. Nu har jeg set det i hvert fald.